Daniel, 360 grader. Hvad kan folk forvente? Jamen, vi kan i hvert fald forvente, at jeg laver en tidsrejse, som bliver omvendt tidsrejse. Vi starter, kommer til at starte med at vise det færdige produkt, og så går jeg lidt igennem, hvad det vil sige at uddanne en hest. Jeg går igennem, hvad det vil sige at uddanne rytter, og ender op med en yngre hest til sidst. Og det, jeg håber med den her tidsrejse, det er at give folk et indblik i, hvad det vil sige på halvanden time at lave en Grand Prix-hest. Men også at give folk nogle tips og nogle redskaber til, når de støder på problemer derhjemme. Og også vil jeg vil prøve ikke at lægge skjul på de problemer, jeg støder på. Og så prøve at komme med nogle løsningsforslag. Og der har jeg både der har jeg Natalie med, som er vores landstræner. Hun er inde over og også komme med nogle tips til, hvordan vi løser tingene i hverdagen. Der sidder rigtig mange rundt omkring, som også rider undervisning, og måske sidder med nogle udfordringer, hvordan man omsætter det, som træneren siger. Så har vi Hans Christian Mathisen, som er OL-dommer, med ind over os. Han kommer til at snakke lidt om de der forskellige øvelser, hvad det er, hvordan man gerne vil se øvelserne, så jeg prøver at vise dem. Og vise lidt om, hvordan jeg arbejder med de forskellige øvelser. Er det kun for Grand Prix-rytter? Nej, det er for alle niveauer, fordi man starter på et niveau, som er langt under Grand Prix. Det gør vi alle sammen, og det gør jeg også, og det gør jeg hver dag med mine unge heste. Derfor er det helt klart relevant for alle ryttere på alle niveauer, fordi alle kan få noget ud af det her. Så jeg håber, det bliver en rigtig fed aften.